Godmorgen og rigtig glædelig 13. december. Glædelig 3. søndag i advent. Det begynder pludselig at gå hurtigt nu, og jeg ved ikke, hvorfor det kommer bag på mig hver eneste år i december. Og lige pludselig så vi hører hen ved juleaften. Men i hvert fald så blev det lige pludselig hårdt. Jeg skal lige nå noget i næste uge. Og det må blive slutningen af ugen. Men jeg når det. Jeg når det jo altid. Så ingen stress. Kun hygge og glæde og nuttebevægelse. Med et par gode hofterne rundt i gode store cirkler. Læg hænderne her på lårene lige over knæene. Bøjer knæene og runder ryggen. Skyder skulderbladene lidt ud til siden. Og strækker benene og retter ryggen. Bøjer knæene og runder ryggen. Og strækker benene. Og det tykker han mere. Der bør jeg skiftevis knæene. Kom op, jeg står dejligt der. Bør jeg skiftevis ned. Knæene. Jeg står lidt glat her, så jeg stiller mig lige på noget. En hånd ud mod foden og en anden opad. En gang til hver side. Sidt til at få lidt gang i skulderen også. Jeg er mere til hver side. Sidste gang.
svinger armene bagud. Og svinger dem fremad. Og svinger lidt nedad. Gælder med noget her. Bøjer lidt knæene. Gynger ligesom lidt i knæene. Gør det to gange mere. Sidste her. Og vi bliver hernede. Kommer længere ned. Farer lidt til siden her på gulvet. Tag den godt ned. Det er ikke kun armene, der bevæger sig fra side til side. Kom lige til siden af fødderne. Sidste til hver side. Arbejde til hofterne hernede. Så blidt trykker vi knæet ud af. Tjek mere til hver side. Så kom helt ud på nose. Op efter tæerne. Ruller tilbage. Og op. To gange mere. Familie bliver snart tilbage. Fødderne bliver i gulvet. Og vi ruller op. Og ruller tilbage. Og ruller op. Og ruller tilbage. To gange mere. Vi har lidt gang i den igen. Lidt tilbage, sætter en fod i og rækker frem. Og måske så kan du komme til at trykke lidt ned med den fod, så der er gået nu. Letter lumsen lidt, når du kommer op. Gang med at svinge med armene igen. Fremad. Den her gang kommer vi lidt længere ned, end vi gjorde før.
to mere. Sidste. Det var det for mig. Den her skønne, skønne advents søndag morgen. Og jeg håber, at du har fået en skøn start på dagen. Og at du skal have noget rigtig hyggeligt her på den her adventssøndag. Måske har du fri. Det kan også være, at du skal på arbejde. Jeg håber, du får en rigtig dejlig arbejdsdag i så fald. Jeg glæder mig til her i formiddag. Jeg skal ud og undervise et lille bitte udendørshold, som glæder sig til at få pulsen lidt op og få svedt lidt og så videre. Og man finder lynhurtigt ud af, når man træner sammen med folk i den her tid, at man kan sagtens lave teoretiske high fives på lang afstand af hinanden, for vi kender bevægelsen. Vi ved, hvordan det er hæppe på hinanden, så det bliver vi ved med, uanset hvad. Så ja, have en rigtig skøn dag. Glædelig 13. december. Glædelig 3. søndag i advent.